Bæredygtig betonprisen overrækkes i 2015 for fjerde gang. Prisen er indstiftet af Dansk Beton, en sektion i Dansk Byggeri. Prisen gives som anerkendelse af et bæredygtigt bygge- eller anlægsprojekt med beton. Bæredygtig betonprisen skal sætte fokus på anvendelsen af beton, der forener miljø, økonomi, samfund og æstetik. Vinderen i 2015 er fundet blandt tre nominerede ved en offentlig afstemning på Dansk Betons hjemmeside. De nominerede er: Helenevej er nu Danmarks første villavej, der kan optage regnvandet fra selv kraftige skybrud. Vejen har fået en permeabel belægning med betonsten, så vandet siver ned i belægningen og dernæst i undergrunden, i stedet for, som på en traditionel vej, at lægge sig på overfladen. Derfor er Helenevej på Frederiksberg nomineret til Bæredygtig Betonprisen 2015. Havbadet i Nørre Vorupør er et helt enestående projekt, der i kraft af sin størrelse og sin beliggenhed sætter en af Thys bedste badestrande på landkortet. Ideen bag havbadet er at gøre det muligt at bade i det friske salte havvand, uden at bekymre sig om høje bølger, understrøm eller hestehuller. Derfor er Nørre Vorupør Havbad nomineret til Bæredygtig Betonprisen 2015. Klimasikring og dermed også kystsikring i havnebyer er blevet nødvendighed. I Lemvig har man udviklet et helt nyt element i byen, Lemyr, som kan meget mere end blot den nødvendige sikring mod højvande og stormflod. Højvandsmuren i Lemvig er, udover opfyldelsen af de tekniske krav, også et nyt rum og pladsskabende element i byen. Derfor er højvandsmuren i Lemvig nomineret til Bæredygtig Betonprisen 2015.